hedder Thomas, jeg går på digital medie. Jeg er på Tech College i Aalborg. Og jeg har haft et projekt, hvor jeg skulle lave en bilreklame. Hej, mit navn er Mark Christensen. Jeg går på Tech College på digital medie. Og ligesom Thomas har jeg også fået til opgave, at jeg skal lave den her bilreklame. Og både mig og Thomas har været i gang med at fritlægge et havebord. Og hvad er ved at klippe sammen i Adobe After Effects. Det er vores reklame, den indeholder, det er jo selvfølgelig produkterne fra Bilka, men vi har også de der animationer der, hvor I de ser priserne komme ind, og alt det der, I ved, den der blå boks med prisen, og hvad varen er for noget, og alt det der. Dem har vi, de kommer ind fra forskellige sider på den reklame, jeg har lavet, og det ser, som, altså kommer flydende ind fra siden af. Man kan sige det på den måde. Så har vi også noget animation til allersidst med hvem kan, du kan komme ligesom tonet ind. Og så har vi noget lignende det til selve Bilka til sidst, hvem kan, du kan, og resten klarer Bilka. Så har vi Bilka-teksten, der står, og så kommer der dit hypermarked til at køre lige i bunden, kommer kørende ind fra siden. Så det er nogle af de ting, der er med i vores reklame her. Noget af det, der var udfordringen ved den her reklame, det var nok After Effect og lige finde ud af de keyframes, der var det i. Men når man så kunne sit tag på det, så var det egentlig nemt nok. Men det var lidt forvirrende og frustrerende på nogle punkter. Og så skulle vende sig til et redigeringsprogram, man ikke er vant til. Og sådan, så det var også noget nyt, man lige skulle vende sig til. Men alt i alt gik det jo meget godt. Vi fik kommet op med nogle rigtig fine produkter alle sammen. Så godt projekt.